I flere årtusinder er man rejst til det hellige bjerg. Viborg betyder det hellige bjerg. I år har vi lavet Danmarks smukkeste juleudstilling i det gamle rådhus, som ligger lige i kernen af Viborg. Der skal med på rejse, på en pilgrimsrejse. Det er mere end 250 frivillige, som har været med til at skabe Danmarks smukkeste juleudstilling, Lyset. I det første rum, man kommer til i juleudstillingen, går du op ad den store trappe. Vinduerne er skabt af silkepapir. Der er masser af grene, men på loftet, der ser du nordlyset. Der har aldrig været så meget nordlys, som det er i år. Det er helt vildt, hvordan nordlyset det er og viser sig. Jeg tror på, at det er fordi, vi er på vej ind i en ny tidsalder. For 3 år tilbage, da vi lavede Danmarks smukkeste juleudstilling på Nørre Vosborg, viste vi Osborgs fald og vores forfald. Det var en lang gang med 800 kilo ler, der var klasket på væggene, og hvor det begyndte at drysse ned og krakelere. På det tidspunkt var det vores første år med corona. Det er vi over nu, men vi er ikke færdige nu. Rejsen er først lige startet. Vi er ved at forandre os som mennesker. Vi begynder at gå ind i en anden tidsalder, hvor femininiteten bliver stærkere, og hvor maskuliniteten skal stille gå tilbage, som vi bliver mere yin og yang. Det er det, jeg tror på, naturen fortæller os med nordlyset, at jorden er i forandringer, og vi skal kunne lege sammen, jorden og mennesket. Når du går op igennem udstillingen, fortsætter videre op, kommer du op igennem trappeopgangen. I trappeopgangen ser du papirklip, hvor de kreative frivillige har skåret det mest fantastiske papirklip helt fra istiden og til den tid i dag. Fordi vi slutter i kælderen, hvor vi skal helt ned i istiden, men vi skal først op, helt op på toppen, hvor de får lov til at se pilgrimsrejsen. Livet er en pilgrimsrejse. Det første rum, du kommer ind i her på anden sal, for du går op igennem hele huset, når du ankommer. Det er en lang rejse, du får ondt i benene, og du får lyst til at støtte dig op af noget. Nogle gange har vi nogle af vores gæster, der er nødt til at støtte hinanden. Og sådan er en pilgrimsrejse. Det foregår ikke i en elevator, det foregår på gåben. Og dem, der er svage, skal med hjælp løfte op og bære op til næste trin. Det er vigtigt. Bag ved os her ser vi domkirken. På den anden side af det gamle rådhus, når man kører hen over søerne. I gamle dage havde vi Hærvejen, der kørte til Viborg, eller gik til Viborg. Der kom man rejsende til med stude, folk med rygsæk på ryggen, fordi alle skulle til det hellige bjerg. Rummet her er bygget op af mos, hvid lav, majsblade, små æren og små hømænd, og naturligvis Viborg Domkirke, som står og lyser på det hellige bjerg. I 1060 startede det med at bygge den første domkirke i Viborg. På den tid var det meget normalt, at når man byggede en domkirke, fik man en søjle af paven i Rom. Man fik én søjle. Søjlen var lavet af kinesisk granit. Den domkirke, der står i dag i Viborg, er den 3. domkirke, men krypten under domkirken er den samme som den første, der blev bygget. Det, der er lidt mærkeligt ved den her historie, det er, at i Viborg er der 2 hellige søjler. Normalvis fik man jo kun 1. Og det undrer mig lidt, eller måske er det fordi, at det hellige bjerg betyder noget helt specielt.
også for paven i Rom. Det er ikke særlig praktisk at lægge en by på et bjerg. Det er noget med vandet at gøre. Der er simpelthen ikke så meget vand. I Viborg var brøndene i høj kurs. Der er noget spændende ved en brønd. Jeg synes selv, at når jeg var ude ved en brønd og se en brønd, og blev løftet op som barn og så ned i brønden, synes jeg, det var uhyggeligt, men også magisk. Dengang der var masser af brønde, og man brugte brøndene til noget, der var det den tids aviser. Det var der, hvor man mødte hinanden. Det var der, hvor man fik sladder. Det var der, hvor man blev klogere. Og som sagt, så var der ikke mange brønde i Viborg. Så brøndene, de var hellige. I det her rum her ser man månen i loftet. For der er noget magisk ved brønden, især når månen skinner i bunden af brønden. Det er der, hvor månen ser sig selv. Vi står i et rum, der er fyldt op med bark fra de gamle egetræer. Omkring Viborg er der et hav af egetræer, og egetræerne de kan fortælle historier om en tid, der var engang. For her i Viborg kører katolicismen jo i det højeste blus. I næsten 500 år var Viborg magtsædet. Domkirken var blevet bygget. Der blev bygget kirker overalt. Masser af klostre. Folk de rejste til det hellige bjerg og tilbedte det hellige bjerg, for det var her, det skete. Tingene begynder at ændre sig. Der skete noget. Tingene begynder at smuldre fra hinanden. Og i det næste rum, der ændrer Danmark sig igen. Her i forvandlingens gang, her hvor lyset det begynder at ændre farverne, fortæller historien nemlig noget mere. I 1500-tallet, der var katolicismen stor, men i 1526, her i Viborg, skete der noget meget, meget voldsomt, der ændrede hele Danmarks historie. Den første revolution. Hans Tausen hed han. Kom her til byen, stod heroppe på et torv og fortalte om den anden kirketid. Det var ikke velhørt inden for katolikkerne. Han blev jagtet. Han skulle slås ihjel. Han blev gemt over i biskoppens kælder, lige her ved siden af bygningen. Derefter så begyndte Danmark at ændre sig. Farverne, som bladene symboliserer i kirkerne, blev malet over. Alt blev hvidt, for man skulle kun høre Guds ord. Og præsten, det var det vigtigste. Der skete også noget andet, der ikke var så godt. Og det vil vi høre om i det hvide rum, hvor vi møder heksene. Heksene, som der ikke kunne reddes. Danmarks smukkeste juleudstilling er ikke kun en historie. Det er også inspiration til dig, der ønsker at lave noget selv. I det her rum, der er der brugt græsser, der er klippet i stykker, der er lavet kranse, der er brugt hvid lav. Masser af inspiration er der også i det hvide rum her. Vi ændrer os i Danmark efter 1526. Kirkerne blev malet hvide, og her i Viborg ændrede byen sig også meget, meget voldsomt. Alle klosterne blev jævnet med jorden. Masser af kirker blev væltet. Der var noget, der ikke var helt godt i den tid også. Det var heksene. Vi havde rigtig mange hekseafbrændinger. I al den tid, hvor vi må brænde hekser i Danmark, var der 20.000, der blev dømt. De blev dømt på Sjælland. Derefter kunne heksene blive sendt ud forskellige steder og få åbnet deres sag igen. Hvis du røg til Ribe, så overlevede du sjældent. Kom du til Viborg, skete der noget helt andet. I Viborg reddede de halvdelen af heksene. Der blev sendt over 600 hekse til Viborg, hvor halvdelen af blev reddet. Det foregik heroppe foran domkirken, hvor byens folk blev samlet. Der blev taget en nævning ud, og derefter blev heksens sag åbnet.
De hekse, som der ikke blev reddet, dem fejrer vi herinde. Den tid var mænd bange for kvinder. De her kvinder her, de blev gjort udødeliggjort. Og de lever nok i os alle sammen. Her i udstillingen er der masser af inspiration at få. Her er der f.eks. lavet et juletræ ud af agernkopper fra de fantastiske egetræer her i byen. Men her er der lavet et kæmpe juletræ af kastanjer, der er lagt i bladsølv. Og på væggen her er det skallerne fra kastanjer. Det er simpelthen et kastanjerum. Nyd det. I 700 år var Viborg et magtsæde. Det var simpelthen her, hvor folk de samles. Det var også her, hvor den jyske lov blev lavet. Det var her, hvor bispesædet startede. Der skete så meget på det hellige bjerg. I 1700-tallet kom katastrofen. Inden da var det sådan, at hvis der var en lov, der blev lavet i København, var den ikke gældende i Jylland, før den kom til Viborg og blev stadsfæstet. Der var ingen konger, der var konge, før kongen kom til Viborg og blev hyldet, så var han også kongen over Jylland. I 1726 ændrede alt sig i Viborg igen. Der gik ild i Viborg. Byen brændte i 3 dage. En 15-årig pige fik skylden. Hun skulle selv fyre op under kedlerne, fordi hendes chef var fuld. Jeg tror på det er noget andet. Jeg synes nemlig, at asken lugter lidt urent. I rummet her, som symboliserer Viborgs brand, er kirken blevet bygget af blændede blade. De frivillige har stået med en løvstøvsuger og suget bladene op, så er blevet hakket i småstumper, og bagefter puttet i en spand med lim og blev bygget op. Ved siden af mig her har vi Viborg Gammelrådhus, altså ikke det vi står i her, det der oppe ved siden af Viborg Domkirke. Rådhuset brændte ned. Her har vi bygget huset op i savsmuld. Vinduet, man ser i Domkirken, er lavet af silkepapir og små sirlige blyantstreger. Det tager 3 dage for en frivillig at lave det vindue. Det er et fantastisk stykke håndværk. Som jeg sagde før, asken dufter ikke rent. Det er selvfølgelig min idé. Jeg tror nemlig, at branden i 1726 var påsat. Jeg tror ikke, at et barn på 15 år kan tænde en by. Jeg tror på, at måske det var københavnerne. Jeg tror, jeg vil give pigen fri og lade historien leve videre. For var det måske en påsat brand?
Efter branden er der kun den nøgne jord tilbage. Men i jorden gemmer der sig nye frø og løg, og de spirer frem igen. Det er det her rum symboliserer. Symbolen i nøgenheden i det nøgne jord, og derudfra, der begynder det grønne at komme. Livet kommer tilbage. Viborg er brændt ned. Man kan måske tage det som om, at det er sit egen liv, hvor man har været igennem det mørkeste. Og roen er her. Og for roen, der starter livet igen. I loftet herinde er der bygget et kæmpemæssigt loftmaleri, men i naturens materialer. Det blev inspireret af det billede, som der er i Rom, hvor Adam rækker ud efter Gud. Det er et imponerende bygningsværk. Dengang vi åbnede, eller få timer inden vi åbnede, havde vi ikke forhævet loftet endnu. En time og kvarter inden vi åbnede, får vi lov til at hæve loftet. Det tog en time. Da vi stod hernede alle sammen, et kvarter inden vi åbnede, 60 frivillige i det her rum og kiggede op på loftet, var der flere, der fik vand i øjnene. Det her, det har været en pilgrimsrejse i opbygningen, men det er det også, når man tager på vandring. Det her rum er for mig det helligste rum. Der er 2 steder i Europa, hvor Gud er aftegnet. Det ene er i Rom, hvor I ser loftmaleriet dernede, og det andet er faktisk i Viborg Domkirke. Gud er ikke en person. Gud er en energi. Energi, vi kan mærke mellem hinanden. Og det er det, jeg mærker, når jeg arbejder med alle de kreative frivillige. Det er nærmest en vægtløshed, hvor kreativiteten får lov til at spire. Når vi åbner Danmarks smukkeste juleudstilling, er vi ikke færdige. Vi bliver aldrig færdige. Jeg plejer at sige, hvis jeg er færdig, så er det fordi jeg er død. Udstillingen lever videre. Det er sådan, blomsterne vælter op, men der kommer også til at ske ændringer i udstillingen. Her har vi lysets engel. Der er altid en engel med i de udstillinger, vi laver. Jeg tror jo på, at vi alle er født med en engel, der passer på os. Lysets engel blev født natten mellem den 26. og 27. november. Hun kunne ikke laves før, for det var måneskinsnatten. Og når måneskinsnatten den starter, åbner døren sig ind til det kreative rum. Og derindfra kommer der masser af energi ud. Så den skulle laves, og hun står her nu her med hendes guldvinger, som er lavet af egeblad, der er strøgen af kreative frivillige. Bagefter lagt bladguld på. Så er der dragten af egeblade og hortensier. Hun står med korset, det afbrændte kors, for da Viborg brændte ned, og energien i hånden. Lysets engel gik ud gennem bjerget, og hun lyser op over Viborg. Nu er vi kommet til byrådssalen. Her er der taget rigtig mange store beslutninger. Hele den her udstilling her er skabt af kreative frivillige. For hele Danmark. Vi har endda også haft en fra Sverige. Eller 2 fra Sverige. Nogle af dem har vi simpelthen lagt i gips. Vi har lagt en gipsmaske på dem. Og ud for væggen her, der træder de frivillige ud. Det er dem, der har skabt lyset. Det er dem, der giver jer en rejse igennem den her film. I rummet her står vi ved et kæmpe bord. Det her bord, det blev skabt i det her rum. Det er Viborgs dyreste bord. Det kan ikke forlade rummet, uden at blive savet over. Vores samfund er bygget op på forskellige værdier. Den her udstilling her skal gerne rykke på noget. Jeg tror på, at vi står i de store forandringer. Jeg tror også på, at hvis vi skal blive bedre mennesker, skal vi ændre os. Vi bruger en masse tid på at putte folk i kasser. Dømme dem, ikke engang dømme dem, eller sige, de fejler et eller andet og måske få en pille. Jeg tror på, at vi skal acceptere hinandens styrker og hinandens svaghed. På væggen herinde har vi lavet 4 billeder. Vi har spurgt ud i de sociale medier, hvad er det, vi mangler for at få et bedre samfund? Der blev sagt samhørighed, fællesskab
at blive set, nærvær og ånd. Alle 3, 4 eller 5 ting er vigtige. Ånden for mig er noget af det vigtigste. For har vi ikke ånden med, så opfører vi os åndssvagt og gør åndssvage ting. Vi skal huske at se mennesket. Og må ikke, vi skal sætte os omkring her ved magtens bord igen, og lige tænke over, hvordan vi vil komme ind i den nye tid, hvor mennesket bliver set. Vi er nået til kælderen. Kælderen, som det er under det gamle rådhus. Kælderen er ældre end rådhus, der blev bygget herunder os, som blev bygget i slut 1800-tallet. I har været på en rejse gennem Viborg, til det hellige bjerg, til vores tid. Men nu er vi helt tilbage. Vi er helt tilbage til istiden, der hvor det hellige bjerg blev skabt. Bagved mig ser I lysets port. Lysets port, som der åbner sig for os alle. Den skal I igennem senere. Istiden har skabt bjerget, som vi står på nu. Bjerget, som folk er rejst til i århundreder. På den tid, der rejste man efter lyset. Der var ingen computer. Der var ikke alle mulige teknikting for at kunne finde vej. Nej, dengang, der brugte vi det, der var skabt af naturen. Vi følger stjernerne. Vi følger planeterne. Vi bruger alt det, der er i jorden, for at kunne nå frem. Jeg tror på, det er det, vi savner. Jeg tror på, det er det, vi skal tilbage til igen. Brug det, der er der. Det koster ingenting. Der vil aldrig gå virus i vores stjerner og sol og måne. Det er her kun for dig og mig. Det første, du ser, når du træder ind i kælderen, er stien. Stien med bladene fra egetræerne. Og stien, som formes af agern for de mange egetræer. Måske er det fordi, den skal fortælle os, at pilgrimsrejsen er ved at være ved sin ende. Det næste rum, du kommer til, er stjernerummet. Vi er altid blevet ført af lyset. Stjernerne har altid fortalt os noget. I flere generationer har folk kigget på stjerner. Og lige så vel som vi skal lære nord, syd, øst, vest, skal vi også lære, hvor stjernerne står. Fordi de kan hjælpe os vej. De kan hjælpe os på vej til noget andet. I det næste rum, man kommer til, det er her, hvor jeg sidder. Det symboliserer vores planeter, vores solsystem. Det runde hul her er solen, som er skabt af fyr. Der er forskellige runde cirkler herinde, som symboliserer de forskellige planeter, der er i vores solsystem. Og lige her i hjørnet er der en myretue. Og hvorfor det? Jo, det skal faktisk symbolisere det frivillige. De er knoklet som en myretue. Det er været helt vildt, når man ser de der myrer, der kravler rundt i en myretue og flytter rundt på alt muligt. For mig så er det en stor myretue, når alle er i gang. Det er det næste rum, jeg kommer til. Det symboliserer træerne. Træerne og rødderne i jorden. Jeg tror på, at alle planter og alle træer, alt det der gror, de taler sammen med små mikroskopiske rødder. Hver gang vi ødelægger noget, også som mennesker, lægger asfalt, bygger et stort hus, så smadrer vi noget af den energi, der er i jorden. Vi skal passe på. Vi skal kunne arbejde sammen med naturen. Det er det, de her rum vil fortælle jer.
Nu er vi kommet til poesiens rum. Fyrnålene. De vægtløse fyrnåle. Det er som idéer, der vælter frem. Når man kigger ind i det rum her, eller når jeg kigger ind i det rum her, føler jeg mig drejet. Jeg føler, at jeg skal hen til stolen, men jeg kan ikke rigtig helt komme derhen. Jeg skal ligesom igennem nogle forhindringer for at nå poesiens stol. Rejsen går videre igennem kælderen. Vi kommer til det næste rum. Livets træ. Livets træ har næsten været på alle de udstillinger, jeg har lavet. Jeg ved ikke, hvorfor livets træ skal være der. Måske er det bare fordi, det er sådan, det er. Når jeg kommer til det sidste rum hernede i kælderen, kommer jeg til det rum, der er allermest energifyldt. Det er simpelthen energien fra jorden. Det er som om, det er en atombombe, der springer, men det er en positiv atombombe. Fra jordens indre kommer der en lyskejl op, der fordeler sig ud i universet med god energi. Derinde er der lavet blomster af efterårsblade, cirka 700 styks. 2500 lys er der i energisøjlen. Nu er vi ved at være ved enden af Danmarks smukkeste juleudstilling. Vi er her ved Lysets Port. Her hvor alle går igennem, inden de går ind i det helt hvide område. Jeg tror på, at når vi bliver født her på jorden, så har vi en opgave. Vi har en opgave, der skal løses. Det gør vi i fællesskab. Jeg tror også på, at når vi går herfra, går vi alle sammen igennem Lysets Port. Jeg tror ikke på, at vi ryger i helvede. Jeg tror på, at vi kan skabe vores egen helvede her på jorden. Men det administrerer vi selv. Det er vores egen valg. Når du går igennem Lysets Port, kommer du ind til en omgang kreativitet igen. Der er lavet kæmpe papir, der er 2 meter højt og 1 meter bred. Hvorfor så stort? Fordi der var nogen, der fortalte os, at det ikke kunne lade sig gøre. Det kender vi ikke noget til, så vi gør det. Nyd rejsen ind i det hvide rige, vores fælles have, der hvor vi alle bliver til blomster igen. Rejsen er ved at være slut. I har været igennem det gamle rådhus. I 3 etager. Selv kirkeklokkerne slår. Det hellige bjerg har åbnet sig igen. Jeg plejer altid at sige, at Danmarks smukkeste juleudstilling er ikke et sted, jeg vælger. Det er et sted, der vælger os. Det er ikke et menneske. Det er en energi. Jeg tror på, at vi skulle lave Danmarks smukkeste juleudstilling i Viborg. Fordi vi skal have ånden tilbage igen. Viborg skal finde sit ståsted. Og hvis Viborg er modig nok til at tage ånden ind, lægge fornuften væk og regne arkene, så tror jeg på, at pilgrimstien igen, Hærvejen, den åbner sig, og pilgrimsvandrerne kommer tilbage for at besøge Viborg som det sted, hvor vi finder ånden til hjertet. Vi skal tænke med hjertet, og bagefter kommer hovedet. Jeg vil gerne sige tak til alle de frivillige, som har givet os tid til det her projekt, at de vil være med. Tak til alle de mennesker, som der er kørt rundt i en stor skypump de sidste mange uger for at nå målet. Og tak til alle de besøgende, som er kommet forbi for at se lyset, for at give dig noget lys. Til slut vil jeg bare gerne ønske jer alle sammen en rigtig glædelig jul, og husk, dejlig er jorden.